Vi har 3 sale i vores hus, vi kan sagt det. Og vi sidder ude på vores gang ved anden sal. Vores søster er lige oppe og spise hende der Maria. Men sjovt nok har hun en tvillingssøster, en enægget tvillingssøster, og vi er bare helt almindelige tvillinger. Vi er jo slet ikke enægget, eller tvægget, eller hvad det hedder, men det er lige meget. Men hende der Melanie, vi har lige tænkt at vise hende, fordi at hun er lige i gang med at gøre sig klar til hendes fest, fordi at hun skal til fest i aften. Ja. Men altså, vi vil lige vise hende lige om lidt, fordi hun ved ikke, at vi begynder på hendes værelse, så vise noget. Men hende der, Maria der, hun ved heller ikke, at vi har taget hendes computer. Så. Ja. Og nej, vi skal også lige hurtigt sige noget til jer. Bare lige info, det kan være, at jeg kommer alle mulige andre børn herinde. Det er fordi, vi er 7 børn i alt herinde. Ja, vi har en storebror, vi har 2 store søskende tvillinger. Vi har en lille søster, 2 lille søster tvillinger, så det giver alt 7 børn, tror jeg. Ja. Nej, det gør det ikke, fordi 2 tvillinger, ja. vi er faktisk 8 børn, men 2 af dem, de er også halvsøskende. Ja. Så i alt har vi rigtige søskende, der har vi 5. De 2 små tvillinger, de er ikke vores rigtige søskende. De har en far. Vi har samme mor. Så det er os 2, de der 2, Maria og Melanie, de der tvillinger, og så en storebror. Det er de rigtige søskende. Kalle, det hedder han faktisk, det er ret. Nå, men hvad hedder det? Ja. Vi vil lige vise hende. Ja. Så der. Må du få et chok? Hej! Du vidste bare ikke, vi ville komme med. Jeg vil lige vise dig, fordi at Kalle, han skal i hvert fald ikke på. Han er for gammel. Kalle er en nørd. Vi er de ene. Men hallo, ved du hvornår vores 2 søskende kom hjem, de halvsøskende der? Vi fortalte nemlig lige, det var halvsøskende. Lille og Melle. Ej, det er en skælnavn. Hun hedder rigtig Amalie, hende Lille. Mille og Melle. Ja. Som vi kalder dem bare lige selv. Og Kalle. Ja, Kalle er da bare klam. For fanden. Vi skal altså ikke vise Kalle. Det er mega klamt. Vi var 8 børn. Fortæl lidt om dig. Jamen, jeg er 16 og har en 17 år. Samme dag som Sane! Og hun elsker ikke undervisning. Undskyld! Og jeg har en tvillingsøster, som hedder Maria. Og 7 søskende. Ja. 7 andre, og de 2 af dem er halvsøskende, de er helt små. Og hende her, hun elsker mest Jomo. Nej, det gør jeg. Det sagde vi sidste gang. Nej, jeg elsker Justin Bieber. Så hun havde One Direction helt til hjerte. Ja, hun elsker de ikke. Det kan jeg bare ikke se. Nå, men det er lige meget. Men hun kunne sige til mig sidste gang, hun kan lide One Direction. Hun elsker Jensens Bøfhus. Eller Jomo. Hun elsker Jensens Bøfhus. Men altså, vi vil også lige hurtigt sige ting. Fordi vi havde JB. Vi havde en, anden, altså vores storebror Kalle havde en tvilling. Men han altså død, desværre. Nå, men vi er mange søskende. Vi er lidt undskyld. Vi er så mange børn, det må vi undskylde. Vores fællesskab havde en meget, meget mærkelig hobby. En mærkelig hobby, ja. Det kan nok alle sammen regne ud, hvad er. Ej, du skal ikke være så fræk i dag. Hun skal... Au, for satan. Prøv lige at filme mig. Og vores søskende, vi er altså meget... Og os søskende her, vi er meget sammen, bare lige så I ved det. Vi er gode til at være sammen. Vi er bedste venner. Vi er bedste venner, ej. Ved du hvad? Maria, hun er oppe at spise. Hvornår er hun ikke færdig? Hende her... Hun har meget enkelt værelse. Har du ligesom prøvet igen, Laura? Som du altid gør. Er ikke rigtig Melanie? Det er sjovt nok. Alle de har det samme navn. Af tvillingerne bortset for os. Nej, vi hedder rent faktisk det samme bogstav, har vi ikke? Jo. Laura og Maja, eller? For helvede, du er så blondine, dum. Ja. Laura og Maja. Faktisk hedder vi altså. Ja, det er også mig derude af hende, sammen med Maria. Og Maria, Malene og mig. Malene. hun er sprogspasser i dag, ligesom jeg var forleden dag. Melanie filmede. Ja, Melanie filmede. Og Marie gad ikke gå på kamera, for hun er bange for fjernsyn og kamera og sådan noget. Men hun kom med alligevel på et tidspunkt.
Ej, kan du huske, at man mere sur dame, der var hun fucking sur under? Ved du hvad? Må jeg sige noget? Vores afdøde bror, han hed. Vores afdøde bror. Det hedder det mig. Han hed Bo. Ja, det gjorde han. Ej, det er altså virkelig klamme navn, drenge Han hed får herhjemme. Bosen, Han skulle måske have heddet Olf. Men det var ikke så godt. Altså, drengene her, de har ikke specielt pæne navn. Men Kalle det har og vi. Laura, Maja, Melanie og Maria. Og Maria. søskende, det er Mille og Malle. Eller faktisk Malle, men Malle kender vi hende. Og min mor, vores mor, hun er så Og skrevet vi hedder igen. Hva? Vores mor har skrevet igen, faktisk. Yes. Og I kan bare søge hende på Facebook, Melanie Diesen. Dinesen. Sagde jeg ikke det? Du sagde Dinesen. Nå. Det hedder bare Dinesen til et navn. Ja, det var Hvad helt skal vi lige snakke om? Det var helt vildt, vi vise. Det kan lige være, at vi kan vise vores små søskende bøfler. De er mega pæne. Bare lige. Altså. De er mega søde. Men vi kan lige se, om vi kan finde dem, ikke? Eller vi venter lige til de kommer hjem. Det gør de lige om lidt, tror jeg. Men vi viser dem, hvis det er. Hej hej.